Anset. Vi skal i gang med vores sidste del af vores autofiktionsforløb, hvor vi skal kigge på autofiktionen i lyrikken. Indtil videre har vi jo kigget på autofiktion i form af prosatekster og i dramaet. I dramaet har jeg jo set comedy-serien Klovn, hvor jeg så det her afsnit Nina Kære Nina, som vi arbejdede med. Og i prosadelen har vi jo beskæftiget os med Jens Blendstrups Gud taler ud, og Knud Romers Den som blinker er bange for døden, og til sidst Christian Ditlev Jensens Det bliver sagt. Jens Blendstrups Gud taler ud. I forbindelse med den tekst, der snakkede vi jo meget om det her med, om barndommen kan fortælles, hvor vi i Knud Romers Den som blinker er bange for døden talte en del om det her med det her anklageskrift og fadermord. Og i Christian Ditlev Jensens Det bliver sagt, talte vi om de her hemmeligheder og løgne. Altså det var de forskellige temaer, der var inde under de her tekster. Man kan sige, at Yahya Hassan, som vi skal kigge på i dag, han behandler faktisk lidt de her forskellige temaer, alle tre i sin digtsamling. Lige først vil jeg lige kort præsentere Yahya Hassan for jer. I ser ham på billedet herovre. Han er født den 19. maj 1995 i Aarhus Vest. Han er vokset op i et socialt belastet boligområde i Aarhus Vest, og hans forældre de kom altså til Danmark i slutningen af 1980'erne som flygtninge fra Syrien. Hassan er vokset op i en familie, hvor man dyrkede islam som religion, og det er faktisk det her med at dyrke islam som religion, at han forholder sig kritisk til i mange af teksterne i den her digtsamling. I dag er han jo kendt for den her digtsamling, som udkom i 2013, og som har solgt over 100.000 eksemplarer. Men han er i særdeleshed også kendt fra de sociale medier. Billedet herovre til højre er et billede fra Yahya Hassans egen Facebook-profil. Man kan sige, at man i dag med det her autofiktion kan tale om en art selvfremstilling i en postmoderne medietid. Det giver sådan anledning til nye former for selvfremstilling, hvor at man arbejder med autofiktion efter selve udgivelsen af bogen. Fordi at man kan sige, at den her, han opbygger efterfølgende Hassan her en identitet via de sociale medier, primært via Facebook, hvor man også kan sige, at der er sådan et eller andet feedback-kredsløb mellem hans liv, altså hans private liv og værket. Man kan også kalde det her feedback-kredsløb for en art performativ biografisme. Altså det her med, at i det offentlige rum, der bliver hans tekster stadig behandlet og debatteret efterfølgende, altså efter udgivelsen. Lige nu, der sidder han faktisk i fængsel efter en skudepisode, som skete i Aarhus, som han blev dømt for, og her skal han sidde i 1 år og 9 måneder. Han siger selv på sin Facebook-profil, at han har modtaget utallige dødstrusler efter udgivelsen, og mange af dem har han faktisk også lagt på Facebook. Så kommer vi lige til lidt om parateksten i forhold til digtsamlingen, og her kan vi snakke om, vi har talt om det her med paratekster i forhold til den egentlige tekst. Vi har jo blandt andet beskæftiget os med det her brev, som Geo skrev til Knud Romer i forbindelse med Den som blinker er bange for døden, og det her mobning, som Knud Romer han talte om, hvilket Geo ikke helt mente eller havde den samme opfattelse af, at de havde mobbet ham i hvert fald. Men parateksten er altså alt det her udenom teksten, altså andre tekster om teksten, men kan for eksempel også være bogomslaget. Det er både bogomslaget, bagsiden og titel osv. Den her genre-definition, som vi får her på bogomslaget, det giver os faktisk nogle vigtige oplysninger i forhold til parateksten. Jeg vil ikke lige komme så meget ind på det her, fordi det er et af de spørgsmål, I skal arbejde med senere efter den her video. Men den her paratekst, den er altså en del af bogen, hele bogens identitet, og den kan også give os et pejemærke om i forhold til vores forståelse af selve hovedteksten. Parateksten er altså en betydning inden for selve hovedteksten, og de her paratekster, de indgår i et gensidigt samspil med hovedteksten, for at afspejle hovedtekstens udtryk og indhold sådan generelt. Her står der bag på bagsiden, det kan være lidt svært at se, men der står altså Yahya Hassan født 1995, statsløs palæstinenser med dansk pas. En vigtig information, men som jeg heller ikke lige vil sige så meget mere om, da jeg selv skal arbejde med det bagefter. Her er det digt, I har læst derhjemme. Du kommer i helvede, min bror. Det kunne jeg godt lige tænke mig, at der var en af jer, der prøver at læse op nu her, og prøver at betone det med den tone eller den stemme, som I føler, det skal læses op med. Det er det, I har fået som lektie og skulle sådan overveje lidt derhjemme. Til sidst her i præsentationen, der kommer jeres arbejdsspørgsmål.
de står her. De vil også ligge inde på Lexio, så I kan se dem derinde. Men allerførst synes jeg lige, vi læser det her digt op og højt.